Og nu kan han det hele, ikke? Fordi han kan huske det, han kunne fra sit tidligere liv, ikke? Lad alle Buddhas kraft arbejde igennem mig. Lad alle Buddhas kraft arbejde igennem mig. Om man er bemorgen, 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 man er bemorgen. For ægteparret Eva og Claus Hermansen fylder buddhismen stort set hele tilværelsen. Og det har den gjort, siden de for 22 år siden etablerede et buddhacenter i Vesterbølle. Placeringen er valgt ud fra den smukke natur i Himmerland. Jamen, det er jo et vidunderligt sted, ikke? Vi kan se Limfjorden, og vi har 300 tønder dansk skov op bagved, og vi lever af økologiske grøntsager, og vi forsøger at meditere så meget, vi kan, og dyrke buddhisme. Så det er jo sådan et økologisk buddhistisk sted efterhånden. Ja. Året igennem valfarter folk til stedet. De kommer for at lære om meditationsteknik og om buddhisme generelt. Fælles for de åndeligt søgende er en dyb respekt for de tibetanske tekster, der formidler Buddhas lære. De kan noget, som vi gerne vil lære, tror jeg. De har en ro og en glæde og et overskud, som vi nok gerne vil lære at blive lige sådan. Altså, de er nogle store forbilleder for os. Jeg tror, det er det. Altså, og de har jo mediteret rigtig meget, så det, vi kan godt se, at det kan flytte noget ved, at man følger deres råd. At mange kursister tager buddhismen dybt seriøst, ses ud fra de valg, de træffer. Karina Olsen ser en fremtid for sig, hvor hun helliger sig buddhismen på bekostning af at blive gift og få børn. Og på den måde blev mit liv meget anderledes, og jeg vil sige, at nu er buddhismen sådan det primære i mit liv. Ikke forstået sådan, at jeg ikke fungerer ligesom alle andre mennesker ude i den virkelige verden. Så jeg går også på arbejde og så videre og handler ind. Men det er hele tiden med udgangspunkt i dharmaen, at jeg forsøger at gøre det hele til praksis. For en anden kursusdeltager har mødet med religionen gjort, at hun har taget navneændring. Hun hedder i dag Tara, som den buddhistiske gudinde. Helt unikt er det, at centret i år har besøg af den tibetanske lama Shangpa Rinpoche. Han blev som 2-årig udråbt som genfødt af en berømt lama, som levede i det forrige århundrede, og i dag forstander for flere klostre verden over. Det er et hjertebarn, og så også at det kan lykkes at få ham til Danmark. Er der nogle andre nogen, der får den forbindelse, ikke? Claus Jensen er til daglig gymnasielærer og bruger gerne sin sommerferie på at lære noget af Rinpoche. Han overbringer jo nogle, hvad skal man kalde det, eller overfører nogle belæringer, noget visdom og noget praksis. Buddha levede for 2550 år siden, sådan cirka, og det, at det er overlevet i så lang tid og stadigvæk eksisterer i den meget, meget rene form, Det synes jeg er meget enestående. Rinpoche er for mig, at han nærmest indbegrebet af kærlighed og medfølelse, som er noget, jeg også stræber efter at opnå. Så han er egentlig det eksempel, som jeg også gerne vil følge. For Karina Olsen har Rinpoche været stærkt medvirkende til, at hun valgte at stoppe i en uddannelse, som hun var godt i gang med på Aalborg Universitet. I stedet har hun besluttet sig for at tage en social- og sundhedsassistentuddannelse. Det er noget helt andet. Det er, ja, jeg ved ikke, om det er sådan noget overordnet. Jeg tror, at jeg kan godt lide at arbejde med mennesker, fandt jeg ud af. Og jeg synes måske, at
at det var meget teori det andet. Altså religionsvidenskab er jo, man sidder og læser bøger, hvilket er rigtig godt og spændende. Men jeg kan godt lide at hjælpe mennesker. Men der har da været et fald i status. Og det kan jeg da også mærke, at folk reagerer anderledes på mig, efter at jeg ikke er universitetsstuderende, men er socioassistent elev. Men det har selvfølgelig noget at gøre med, at altså nu buddhismen, om man så må sige, prædiker jo meget om, at det handler om at hjælpe andre, og ikke være så fokuseret på sig selv. Og det kan man jo så gøre på mange måder, i teori og i praksis. Og selvfølgelig, selvom jeg arbejder på et plejehjem, så er jeg jo også en, der tænker på mig selv nogle gange, når de kalder og tænker, jeg gider altså ikke. Gider ikke rejse mig, om jeg skal jo. Men jeg forsøger, og hver gang jeg får den tanke, så er jeg opmærksom på den. Jeg tænker, okay, der var det så lige, der handlede det om mig igen. Nå, jeg kunne prøve også at tænke på de andre. Så på den måde kan man bruge det i forbindelse med sin buddhistiske udvikling, eller hvad man skal kalde det. Jeg arbejdede jo i en tibetansk flygtningelejr i 1972, og der kom sådan en 12-årig dreng ind, ikke? Og nu kan han det hele, ikke? Fordi han kan huske det, han kunne fra sit tidligere liv, ikke? Det er jo det, der er smart. Han siger det ikke, fordi han vil ikke indrømme det. Men han kan huske det fra tidligere liv, ikke? Og det er jo det, der er smart, ikke? Altså, vi sidder reelt med nogen, hvor vi har nogle forbindelser fra tidligere liv. Ja, betyder han. Det kan jeg ikke se lige nu. Jeg tror, han rammer helt ind i hjertet på en. Jeg tror, det er det der, man gerne vil, det han står for. At man kan sådan få de der forstyrrende følelser væk, som en er med til at styre alle ens valg, at man sådan bliver lidt begærlig, eller man bliver jaloux over noget andre, de har. Og sådan. Altså, det har han fuldstændig ud over. Det vil man rigtig gerne lære. Buddha Center Himmerland, der ligger imellem gravhøje fra vikingetiden og majsmarker, er et sted, Rinpoche gerne besøger af en helt særlig grund. People are very genuine, you know, like they are kind of a good heart and a kind-hearted people. So, and very loving person and very compassionate person. I think that is a very essential for me to give Buddhist teachings, you know, they can able to receive it so well, you know, because they have such natures of the good behave, you know, good kind of compassionate thoughts, you know. Lad alle Buddhas kraft arbejde igennem mig, lad alle Buddhas kraft arbejde igennem mig, om man er bemående, man er bemående, man er bemående.